Hej. Nu kan du komme med risrejser til Dansk Top Talentkonkurrence i Horsens Ny Teater. DK4 og Familiejournal vil sammen med dig finde de nye Dansk Top Talenter, så vi sammen kan få nogle skønne aftener i Dansk Toppens tegn. Du kan købe dine billetter hos Risrejser på www.risrejser.dk eller telefon 70 11 47 11. Dansk Top-pakken med buskørsel, middag og billet koster kun 368 kroner. Hvis du ikke har lyst til at køre bus, så kan du bare tage din egen Cortina og nøjes med at købe billetten hos Risrejser. Jeg skal nok lade være at køre bussen. Det er der andre, der er bedre til. Til gengæld glæder jeg mig meget til at være din vært ved talentkonkurrencerne i Horsens Ny Teater. Optagelserne foregår i august, september og oktober, og jeg glæder mig meget til at se dig på gensyn.